Nimbus NSC fondsløsning. Komplet og fleksibel brancheløsning til fonde med webklient til online håndtering af ansøgninger med direkte integration til Microsoft Dynamics Now 2013. Hvad er webfond, og hvordan ser det ud? Formålet med videoen er at give en introduktion til webfond administratordelen og et indblik i de generelle indstillinger, notifikationer, skemaer og brugere. Denne side giver mulighed for at redigere indstillinger, som benyttes forskellige steder i systemet. Her kan oprettes fondsnavn, beskrivelse og indsættes fondens logo. Under webindstillinger kan opsættes beskrivende tekster om fonden, f.eks. forklaring på fondens formål og hvem der har mulighed for at ansøge. Temaindstillinger giver mulighed for at vælge fonde og farver på ansøgningsmodulet, så udseendet kan tilpasses i forhold til fondens visuelle guidelines. I mailindstillinger opsættes generelle regler om, hvem der skal modtage mailsvar og hvilke afsenderadresse der skal benyttes. Notifikationer. Der er mulighed for at oprette mailtekster til ansøgerne, som kan benyttes ved forskellige begivenheder. Der kan indsættes koder til at flette ansøgere og ansøgningsdata ind i mails, således at de kan personaliseres til den enkelte ansøger. Der er mulighed for at sende mail i forbindelse med en ansøgning er indsendt, eller f.eks. når den bliver opdateret. Skemaer. Under skemaer kan oprettes og vedligeholdes de skemaer, fonden ønsker, der skal kunne anvendes. Et skema kan være aktivt, eller det kan være inaktivt. Og det viser, om det publiceres til ansøgeren. I skemaindstillingerne kan oprettes de tekster, der skal gælde generelt for ansøgningsskemaet. Når man ønsker at oprette eller redigere skemafelter, ses, at skemaerne består af en række selvvalgte faneblade og felter. Der findes forskellige felttyper, der kan indeholde tal, bogstaver, valgfelter, afkrydsningsfelter, igen med selvvalgt mulighed for at angive, om de enkelte felter er påkrævet og hvilket tekst feltet skal beskrives med. Der er mulighed for at oprette kriterier i Dynamics Now 2013, som kan indsættes som valgmuligheder i webfonden på de enkelte skemaer. Under udarbejdelsen af skemaerne har man mulighed for at se resultatet af de opsætninger, man har foretaget sig ved at vælge Preview. Brugere. Her ses de ansøgere, der er oprettet i systemet. Administratorer i webfond har mulighed for at gøre ansøgerne inaktive. Under menupunktet Admin-brugere har man mulighed for at oprette flere administratorer. Det var, hvad vi har valgt at vise om webfond administratordelen. Vi håber, du har været tilfreds med gennemgangen. Hvis du ønsker at vide mere, er du velkommen til at se efterfølgende videoer, der introducerer dig til de enkelte områder, eller kontakter os på 70 20 50 00.